velkommen til en Kløkonge tutorial. Vi skal lære at bruge Photoshop i dag. Vi skal lære at lave sådan en funky tegning som den her. Jeg lavede lige en overtegning først. Vi giver dem farver. Brug genvejstasterne, så går det lidt hurtigere, som I kan se. Og ind i detaljerne her. Jeg giver lige nogle pro-tips undervejs. Kløkongekoppen, den velkendte Early Bird. Op i størrelse der, lige rumstille lidt rum med den ned i størrelse der. Så er der en brug genvejstasterne, så går det lidt hurtigere det hele. Vi nærmer os først, så spot det første pro-tip. Vi tager lige detaljerne der. Det hedder Commando S, gamle dage, Æble S. Det er vores ven. Så saver man lige det, man har lavet. Det er altid rart. Vi tager keyboard her. Jeg snød det. Jeg havde et ude fra internettet i forvejen. Så har jeg taget screenshot af Kløkongens Facebook-side nu, og så skal vedkommende lige have lidt hår på hovedet. Han eller hun, jeg ved ikke, hvad det er. Sort baggrund, bum bum. Et andet pro-tip, der er lige nogle detaljer der. Godt skal give sig tid til detaljer. Andet pro-tip, kaffe. Kaffe er også vores ven, ligesom det pro-tip, vi havde fat i før, Commando S. Så er vi så småt ved at være der, så vi kan komme på plads. Ja, det var sådan set det. Håber I fik noget af det. Tak fordi I kiggede med.